Hej, jeg hedder Roald. Jeg er en yderst succesfuld forretningsmand med op til flere rigtige ansatte mennesker. Ægte skrivebord. Kunder. High-end kontorfaciliteter med planter. Og lounge. Og jeg tjener penge. Og så får vi snart et køleskab herinde. Men sådan har det ikke altid været. Gennem de sidste 17 år har jeg som iværksætter startet og lukket mere end 12 forskellige virksomheder. Jeg åbnede Danmarks første fuldautomatiske døgnkiosk. Jeg solgte trykte reklameannoncer på pizzaæsker. Og jeg lancerede sendenlort.dk, hvor folk anonymt kunne sende ægte afføring til en person, de havde. Derudover har jeg også lavet virksomheder som en religiøs festival, et kunstgalleri, jeg har solgt bolcher, jeg har lavet lattercoachfirma og alt muligt andet. Jeg har lavet masser af virksomheder, og det har alt sammen været fejltagelser. Det har været den ene fiasko efter den anden. Derfor så laver jeg en bog om det. En bog, der hedder Firma Fails. Og den bog, den snart hedder Færdig. Og jeg kan godt bruge din hjælp til at få bogen helt færdig. Det er en bog til dig, som gerne vil være iværksætter. Gerne vil prøve at starte din egen virksomhed. For du behøver ikke at begå de samme fejl, som jeg har gjort. Så lær af mine fejltagelser. Fail! Bogen Firma Fails, det er den perfekte guide til iværksætter med de mest basale, grundlæggende tips til, hvordan du ikke skal fuck din nye virksomhed op, når du gerne vil være selvstændig. Så hjælp mig med at give mig lidt støtte her på Kickstarter. Bak projektet op, så får du en bog kvit og frit. Du skal ikke blive sådan en fiasko, som jeg var dengang. Du skal blive den succes, som jeg er i dag. Fedt.